Her der er en hurtig vejledning til, hvordan man arbejder med en zip-fil i Classroom. Når I kommer ind, klikker jeg på jeres prøve, så åbner I her. Når I har gjort det, så går I op til de 3 prikker op i højre hjørne, hvor der står flere handlinger. Klikker på den, åbner, det hedder en ny fane, kommer der en ny fane. Så kan I se heroppe for oven, så er der, at man kan downloade. Så klikker I download. Der kom den. Så klikker I på den. Jeg har downloadet, at den fil I har downloadet. Åbner den. Og så trykker I på her HTML. Og så kommer I i gang. Når I så går ind, laver opgaven, kommer om til tekstfeltet, så er det, at I kan skrive i det. Når I så er færdige, så skal I klikke udskriv, gem som PDF, tryk gem, og så her, hvor der står gem som, så skriver I simpelthen jeres uni login, og så gemmer I det her overførsler, tryk gem. Så er I færdige, så kan I gå ind på jeres aflevering, klik aflevere og uploade det til Classroom. God fornøjelse.